Vi har en ligning, en differentialligning, y-mærke lige med gy, som er en funktion af y, ganget med hx, som er en funktion af x. Og så bruger vi Leibniz notation, hvor det gælder, at y differentieret er lige med dy over dx. Det kan vi så sætte ind her. Og så vil vi gerne have x'ene og y'erne samlet på hver sin side. Så vi ganger med dx på begge sider. Og så dividerer vi med gy på begge sider og tager integralet på begge sider af det, vi så får der. Og så har vi så et udtryk, som lyder, vi er divideret med gy på begge sider, så vi får. Og så ganger vi med det y for at få dem over på hver sin side. Og vi er ganget med dx. Så vi har dx. Og så skal vi så vise, at det her er en løsning til den her ligning, vi har heroppe. Og først så vælger vi at tage differentialkoefficienten på begge sider. Så det her differentieres, og det her differentieres. Og så når man differentierer, så ophæver det integralet, når vi har det begge. Så vi får så og så dividerer vi med dx igen over den anden side, så vi får dx, og det er så lige med hx. Godt. Og fra Leibniz notation galt det, at y-mærke, det er lige med dy over dx, så det kan vi så bare vælge at skrive i stedet for. Og så kan vi så bare gange med gy på begge sider, og så står der så bare tilbage 1 gange y-mærke, og det vil så bare y-mærke. Og så har vi dermed bevist, at det her er en løsning til den her ligning. Jeg vil gerne bevise løsningerne til logistisk differentialligninger. Vi har en logistisk differentialligning i mærke lige med k gange y gange med m minus y. Og det ses i vores ligning, at når m er virkelig stor, så har vi en eksponentielt voksende funktion, hvor hvis nu at y kommer meget tæt på m, og til sidst bliver 0, så stopper vores vækst og flader ud. Er y så større end m, så har vi en negativ vækst. Ja. Vi starter med at gange ind i parentesen, så k gange y, og den ganger så ind i vores parentes, så vi får k gange m gange y minus k gange med y i m'en. Og så flytter vi vores k gange y gange m over på vores venstre side, så vi får et mærke plus minus k m gange y er lige med minus k gange med y i m'en. Og så bruger vi et smart trick. Det er nemlig at sige, at a er det samme som minus k gange m, så vi har altså a, og at b er lige med minus k. Så vi har mærke plus a gange med y lige med b gange med
y anden. Og så ligner det en Bernoulli-ligning, hvor man i Bernoulli-ligningens bevis har en anden funktion, som vi kalder z, og den er defineret som y i 1 minus n, hvor n er eksponenten, som vores Bernoulli-ligningens y er opløftet i, og det kan vi se, at det er 2. Så 1 minus 2, det er minus 1, så det kan vi skrive i stedet for. Og y i minus 1, det er det samme som 1 over y. I beviset ser vi også, at når man differentierer z, så får vi til sidst som mærke 1 minus n plus a gange y lige med b. Vi kan så indsætte a og b, som vi før havde kaldt minus k gange m og minus k. Så vi har et mærke er 1 minus n, og vores n var 2, så vi får minus 1. Nu så er vi med vores minus km, ganger vi det med y, og så får vi minus k. Så ganger vi på begge sider med minus 1, og så får vi positive værdier i stedet for negative. Ja. Yes. Så vil vi gerne finde stamfunktionen for a, stor A, og det er lige med integralet af vores a, som var k gange m. Så vi har k gange m i x, og når vi integrerer det, så får vi k gange m gange med x. Så vil vi gerne finde stamfunktionen stor B, og det gør vi ved at tage integralet af e i vores stamfunktion a gange med k. Og da k er en konstant, så kan vi sætte den uden for integralet, så vi får k gange med integralet af e i vores stamfunktion a, som var kmx. Og når vi integrerer det, så får vi k gange 1 over km, og så gange med kmx. Og så ses det, at k den kan også stå i tælleren, så vi får k gange 1, hvor k den så kan forkortes. Så der står 1 over m gange med e i kmx. Så vil vi gerne finde g af x, som er en løsning til vores z-funktion, og den får vi ved at sige e i minus stamfunktion a, og den skal så ganges med vores store b og plusset med en vilkårlig konstant. Så det indsætter vi. Vi har e minus k gange m gange x, som vi ganger med vores store b, som var 1 over m, gange med e i k gange m gange x, med plus og en konstant. Vi kan så gange ind i parentesen, og så får vi, så får vi 1 over m plusset med c gange med e i minus k gange m gange x. Så ses det i vores z-funktion, at z er lige med 1 over y. De er altså omvendt proportionale, så derfor er deres løsninger også omvendt proportionale. Hvor g af x var løsningen til x, så har vi vores f af x, som er en løsning til vores funktion, eller til y. Så den er lige med 1 over g af x. Så kan vi skrive vores g af x ind. Så har vi 1 over 1 delt med m plus c gange med e i minus kmx. Så kan vi gøre noget andet smart, det er ved at forlænge brøken. Vi ganger på tælleren med stor M, hvor vi så får 1 gange M, som er M. Den deler vi så med M gange 1 over M, som er M gange M over M, som er 1. Så vi har 1 plus C gange med
e i minus kmx, og den skal vi så gange med m. Herefter så ganger vi både tilafnævner med e i kmx, og får så m gange e i kmx, og den deler vi så med, vi har 1 gange e i kmx, så vi har, og det giver egentlig bare e i kmx. Den skal vi plusse med den vilkårlige konstant, gange den med, ja, så ses det, at e i kmx gange med e i minus kmx, det giver e i 0, så noget i 0 giver 1, så det giver 1. Og så har vi tilbage vores m. Og ellers har vi fundet de forskellige løsninger, fordi det er en konstant, så det kan være alle mulige tal, har vi altså fundet løsningerne for vores logistiske differentialligning.